Vi er gavmilde. Og derfor skal alle de hårdt arbejdende offentlige ansatte stige i løn. 50% hen over de næste 5 år. Regeringen har fremsat forslag om, at børn skal bestemme mere og voksne mindre. Børn kan blive hjemme fra skole, og der skal være fri adgang til slik, iPad og fjernsyn. Det ligger mig også på sinde, at Danmark og Grønland skal være mere lige. Vi har bestemt for meget her i Danmark. Babyer græder for meget, og alle i verden skal have 5 milliarder kroner. Og til slut vil jeg gerne sige, at jeg i morgen går til dronningen. Jeg vil ikke længere være statsminister. Og husk, no tax, lots of holiday. Jeg har en god ven ved navn Peter. Han er fisker. Ja, vi er ikke gode. Jeg har bare lånt hans sommerhus.